Hej og velkommen til Fidusmager, hvor jeg vil vise jer, hvordan man hacker cookie-klikker på computer. Og det er virkelig nemt. Jeg har set mange, hvor det er virkelig kompliceret, men det søger på Google, Google. Det er cookie-klikker, og tryk på den her cookie-klikker -net. I venter lige til I kommer ind på den. Og ja, skal I se her. Det er den normale. Så højre klikker I. Vis detaljer om elementet. Så kommer der sådan en frem her. Så går jeg over på konsol. Skriver game med stort M. Punktum. Cookies. Og så lige med. Og så hvor mange cookies I gerne vil have. Bare lige for at vise det, så tager vi lige 5.000. Og så får vi 5.000 cookies. Man kan gøre sådan, at man får infinity cookies. Altså uendelig cookies. Så. Der. Og så kolon. Og så var en hel masse nytaler, som vi får infinity cookies. Så kan I ellers bare købe så meget I vil. For eksempel Grandma. Eller Grandmothers. Så jeg skal bare købe en hel masse af dem. Så det er virkelig nemt at kunne se. Men ja, det er sådan man gør det. Og ja, det var Fidusmager. Og ja, subscribe og like, hvis I vil have mere og sådan noget. Så ja, ha' det rigtig godt. Hej.